Jeg filmer stadigvæk. De kommer jo hele tiden, de der udbrud. Er det fra nu af, lige nu? Hej, så er vi ny ringtone. Jeg var faktisk meget veldig på studiegruppe. Det var fandme nogle vilde mavemuskler, du må. Jeg har de sygeste her i det. Ja. Den græder. Den græder. Du er dead. Det ligner du sådan der ved at skide i bukserne. Du sidder sådan der. Og det får du skal også have noget luft, ikke? Ved du, hvad det værste er? Nej. Det startede med et grønt. Ja. Det startede med grønt. Og så er alle ved at dø. Fibonacci. Hey.